Kommer han tilbage næste? Torben Hansen har arbejdet i kommunikationsafdelingen i 20 år. Han er nu på deltid, fordi han er gedeavler i sin fritid. Han er generelt glad for sit job og sine kollegaer. Altså, de andre siger, at jeg lugter af ged. Men det er ikke rigtigt, fordi jeg går i bad, hver gang jeg har været ude hos gederne. Morgen! Morgen! Jo, bestemt. Jeg vil gerne få et fokus. Ja, godmorgen og velkommen. Vi har en sag, vi skal kigge på i dag. Og inden at vi begynder at snakke, så vil jeg have et klip fra debatten i går. Det, som vi ved betyder rigtig meget for alle børn, det er, at undervisningen bliver konkret. Som en sagde i dag, hvor vi havde en konference om det, det gør en forskel, om man slår op i en båd og læser om en ged, eller man simpelthen sprætter geden op, og så finder man ud af, hvad der er organer, og så arbejder med, hvad er det egentlig, der sker inde i sådan et dyr. Det er bare for at sige, det er noget. Hvad gør vi? Sig mig, Torben, var du med til den konference i går? Er det dig, der har plantet den idé med geden hos Santorini? Ja, jeg var med til konferencen, men altså, vi snakkede kun om geder i pausen, så den vil jeg ikke have siddende på mig. Nu er det ikke meningen, at vi skal sidde og plante et ansvar nu. Vi må simpelthen finde ud af, hvad vi gør herfra. Men kan vi ikke på en eller anden måde bare bruge det sådan lidt tværfagligt, at man kan bruge til den her ged til flere ting? Jo, man kan da spise den, når man har slagtet den i hjemkundskab. Ja, og så kunne man måske forarbejde skindet i håndarbejde. Laver man ikke også trommeskind ud af skindet fra dyr? Jo, og så kan de springe bukke i idræt. Jo, og de kan læse de 3 bukke bruse i dansk. Mange gode forslag, synes jeg. Kunne man ikke få Antorine til at gå ud og sige, at det ikke nødvendigvis kræver samme forberedelse anden gang, man skal ud og slagte den ged her? Kan vi få flere forslag på bordet? Altså, det der med ged, det er altså ikke min skyld. Det er det virkelig ikke. Altså, Vi når ikke mere i denne omgang. Følg med i næste uge, når kommunikationsafdelingen atter står over for et vanskeligt spil.